Vi er nu kravlet i kælderen på Chateau Vignelaure. Jeg står her med winemaker, vinmager Philip, som er hovedansvarlig for hele vinproduktionen på Vignelaure. Alle chateauvinene på Vignelaure lager på egetræsfade, barrik som disse her. Thank you. Please. Alle fadene kommer fra 6 forskellige bødker i Frankrig, og hvorfor man har udvalgt 6 forskellige bødker er simpelthen fordi, at de kommer fra 6 forskellige områder i Frankrig, hvor man har en forskellig sort af egetræ. Chanté. Chanté.